Mød Jane. Hun er lige blevet færdig med et stort renoveringsprojekt derhjemme, men står nu med en bunke byggeaffald. Heldigvis kender Jane til Kleno.dk. Kleno.dk er den nemmeste måde at slippe af med uønsket affald eller finde hjælp til forskellige opgaver. Sådan fungerer det. Besøg blot Kleno.dk og opret din opgave. Beskriv, hvad du har brug for hjælp til, hvad enten det er fjernelse af byggeaffald, havearbejde eller andre opgaver. Fastlæg dit budget og indsend din opgave. Det tager kun et par minutter. Når din opgave er indsendt, kan lokale hjælpere i dit område se den og booke jobbet. Når en hjælper booker din opgave, får du en e-mail med datoen og tidspunktet, hvor de kommer forbi og udfører arbejdet. På den aftalte dag ankommer din hjælper, udfører opgaven og efterlader dit sted rent og ryddeligt. Så nemt er det. Med Kleno.dk sparer du tid, undgår besvær og holder dit hjem pænt og ryddeligt. Besøg Kleno.dk i dag og få mere fra hånden med lethed.